Så er det blevet lørdag. Ja, og klokken er 8:15 om aftenen. I dag der sagde jeg, at jeg skulle på tur, ja. Og jeg havde godt nok kameraet med, men jeg valgte så ikke at bruge det. Men det er så faktisk lidt noget spændende, ja, fordi at jeg har været på besøg hos min YouTube-ven Hobby Motor. Så er der måske nogen, der tænker, hvorfor tog du ikke at filme noget af det, var? Sådan gik det så bare ikke, men jeg vil sige, at vi havde en mega hyggelig dag. Ja. Tak for en rigtig hyggelig dag, Claus. Og også tak til Morten alias Krumlierstrup Maskinestation alias Troldmandens Hule for en hyggelig dag. Ja. Fordi Morten har nemlig også forbi. Ja. Og det her, det er jo så ikke en violin, der ligger i den her kasse her. Nej. Så vidt jeg husker, så har jeg aldrig nogensinde vist den her på min YouTube-kanal før. Det der indeni fik I lige sådan en lille sneak peek af på en af de sidste film under bonusklippene. Ja. Fordi at, ja, her i, der ligger en kædesav. En gammel kædesav. Den har jeg fået af min far for snart mange, mange år siden. Og jeg har aldrig nogensinde brugt den, fordi at den havde lidt problemer med at kunne starte og sådan nogle sjove ting og sager. Men i dag, ja, så tog jeg den der fætter der med ud til Claus. Og vi pillede så lidt i en, ja. Og nu virker den igen, ja. Men for det måske skal være lidt spændende at se det her alligevel, og så er der nogle sjove ting og sager. Både ved den der sav, og også det, der gemmer sig nede i den her fine transportkasse her. Ja. Hernede har vi nemlig, hvad jeg vil sige, en rigtig fin, gammel Saks Dolmer Hobby 101 kædesav. Ja. Som min far har købt af helt splint og ny, så vidt jeg husker, sidst i 70'erne. Man kan sige, at det, der er lidt sjovt ved det, eller det, som jeg synes, der er sjovt ved den her, det er, at jeg har så mange ting til den, som jeg har. Fordi at jeg har den originale transportkasse til den. Nu ved jeg så ikke, hvor mange, der måske stadigvæk har en original transportkasse, sådan en fætter der. Og samtidig med, så har vi den her fine beskyttelsesbørge her, til svær på saven. Men som man måske kan se, så fylder den ikke sværet helt ud, og det er så fordi, at det faktisk ikke er det helt rigtig originale svær, som sidder på den her sav. Og det, som jeg synes, der er lidt sjovt og lidt specielt ved det her, det er, at jeg har det originale svær, og det er helt spændt og nyt. Det har aldrig nogensinde været brugt, og det var det svær, som var med til den originale, og det ved jeg, det er. Og så har jeg også alt værktøj til den. Ja. Og så har jeg faktisk også en helt spind og ny kæde, både til det lange svær, som sidder på den nu, og så også til det korte svær. Man kan sige, lidt en af hagerne ved den her sav, vi har den her i den her opbevaringskasse, det er, at man bliver nødt til at pille den her beskyttelsesfætter af, som så skal sidde her. For så kan den ikke være nede i kassen. Og en anden ting, som jeg også har til den, som jeg også synes er lidt sjov, jeg har, det er, at nu hvis man kigger her på den her beskyttelsesfætter, så er der et hul her. Og nu hvis ellers det er det originale svær, der sidder på, så vil den her beskyttelsesfætter jo sidde hele herinde. Og i det der hul, der skal sidde en lædersnor, som jeg har her, sådan man kan binde den fast herop til håndtaget her. En ting, som jeg skal have undersøgt, det er, eftersom jeg har fået den her kædesav af min far, så skal jeg have spurgt ham om der måske kunne være en chance for, at han stadigvæk ligger inde med den originale brugervejledning eller instruktionsbog til den. Fordi det kunne være rigtig fedt, hvis jeg kunne få fat på den også. Fordi så synes jeg, at det her, det er rigtig sjovt. Men
Det, at Claus og mig så gjorde ved den her kædesav her i dag, det var, at vi har haft en skild lavet, der er sat ny brændstofflanger i, der er kommet nyt filter ned i tanken, og karburatoren har været taget af den og skild lavet, og der er kommet nye pakninger i, og vi har tjekket, at den kører. En ting, som er lidt et minus ved den, der er, at den har lidt slid i cylindervægen. Det kunne vi se på den. Og vi kunne så ikke komme til at lave en test på den, hvor tæt den var, fordi at den her er skruet sammen på sådan en måde med udstødningen, at Claus han havde ikke det udstyr, vi kunne, eller vi skulle bruge for at kunne proppe hullet af fra, hvor udstødningen sidder, for at vi kunne lave en tjek på den. Men vi lavede sådan en tjek på karburatoren, da den var blevet fint renoveret med nye stumper og sådan noget. Og det var rigtig godt. Men vi havde den også startet, og den kører faktisk rigtig godt. Ja. Nu er der måske nogen, der vil sige, hvad har du brug for en kædesav til? Altså, jeg har en små ting at save ude i haven, og sådan noget, hvor nogle gange kan være sjovt at have og bruge en kædesav, men det vigtigste med, at jeg godt vil have den her kædesav lavet, så den kan komme til at køre, det er ligesom, man kan sige, for at bevare den, ikke? Og selvom den godt nok har lidt af tidens tand, så er den faktisk egentlig stadigvæk rimelig fin. Fordi hvis man kigger her ned under den, så har den godt nok lidt ridser og lidt skrammer, men det er ikke helt vildt meget. Det er ikke sådan, at den er helt smadret nogen steder. Man kan sige, det vigtigste er, at den er intakt. Der er ikke noget, der er knækket på den eller noget. Og alle skruer går på den rigtig, rigtig fint. Selvom man kan sige, at de er lidt rusten i det og sådan noget der. Men jeg gjorde det, fordi jeg gerne ville bevare den her så lang tid som overhovedet muligt. Som jeg sagde før, jeg kommer ikke til at bruge den ret meget. Men det er sådan set også lige meget. Og nu ved jeg en eller anden dag, når jeg synes, det bliver rigtig sjovt, så kan jeg gå meget mere over lige med at få den til at se meget mere pæn ren ud, for det sidder noget skidt herinde i de her riller her, i kølingen her, så den kunne komme til at blive sådan rigtig skarp. Ja. Men det er jo så ikke det eneste, jeg fik ud af at være ude og besøge Claus i dag. Nej, fordi jeg fik nemlig en ting af Claus, som jeg har savnet meget længe, til en anden maskine, jeg har i værkstedet. Ja. Se lige her, hva? Du. Og jeg har tjekket. Jeg er rimelig sikker på, den passer, Claus. Ja. Fordi det her, det er jo en benzintank. Ja. Sådan en mangler jeg jo til Texas, fordi den har det ikke særlig godt, nu siger jeg Texas. Det er som en Texas havefræser, som står og gemmer sig herovre bagved. Ja, lige her. Fordi at for dem af jer, som har set den første filmhistorie-serie, for dem, hvor jeg fik det der gamle dyr der til at køre, så ved I jo, at tanken den der ikke har det særlig godt. Og jeg lavede sådan en lille julenummer for at kunne få det til at virke. Det snakkede jeg så med Claus om, og så sagde jeg til ham, at jeg skal også på et tidspunkt have fundet en ny tank til den der havefræser der, fordi det blev ikke ved med at gå med det der fuskerværk, der jeg lavede der. Så sagde han lige, og så havde han sådan en fin en her til at stå, ja, som er rimelig pæn. Og det som jeg tror, jeg lige vil gøre, jeg vil lige på et eller andet tidspunkt puste noget rigtig godt af og få den malet lidt og sådan noget. Når jeg lige helt hunder har tjekket, den passer på min havefræser. Og så fik jeg også lige en ny pakning med, så det er rigtig godt. Ja, så er der noget at lave igen, når man lige kommer til at kede sig på et eller andet tidspunkt. Det kommer nok til at gå et stykke tid, inden jeg ser mig rode med det der. Men nu har jeg den til den, så det er rigtig fedt. Og nu er det så ikke kun Claus, som jeg fik nogle ting af, fordi at Morten havde også en ting med til mig, som står herovre lige bagved her. Ja. Og man kan sige på en måde, så er det noget, jeg har rigeligt af i forvejen. Men på den anden måde, så er det noget rigtig fedt her. Fordi at det her, det er jo en værktøjskasse til en Westwood trawler. Ja. Men det fede ved det her, det er, at hernede, der ligger sådan en original værktøjspose til sådan en Westwood trawler der.
Ja, og der er så også noget indhold i den. Der sidder en nøgle her, og der sidder en tændrørsnøgle her, og her sidder der en skridt fætter ting. Der mangler så et eller andet, som skulle sidde herover. Men det kunne måske godt være, nu er de godt nok en, så lægger en nøgle med hernede, det kunne måske godt være, at det er den, der skulle være den der side også, sådan der er to af de der nøgler der, det er jeg ikke helt sikker på. Hvordan sådan en værktøjspose her har set ud helt original, det ved jeg ikke, men jeg vil prøve at rode med det, og så vil jeg prøve på et eller andet tidspunkt, og så se, hvor pæn og ren jeg kan få den her. Fordi at, det passer meget godt med, at jeg har en lille der Westwood trawler, som jeg gerne vil gøre helt fin, eller nogenlunde fin, original. Ja. Jeg vil ikke begynde at male den og sådan noget, fordi at den stadig er så pæn, eller jeg synes, den stadig er pæn. Og der er ved at have samlet nogle originale stumper og alt muligt. Så det passer rigtig godt sammen med det, ja. Men Morten, han havde så også en anden ting med til mig, som jeg ikke har fået af Morten, som jeg har købt af Morten, ja. Men det vil jeg så ikke lige vise i dag. Nej, men det får jeg se på et eller andet tidspunkt, hvad det er, fordi at det er også rigtig fri. Ja. Og det var så, måske kan man sige, desværre det for i dag, fordi nu er klokken ved at være 8:30, og nu vil jeg gå ind og uploade den her film, og så få den lagt op på YouTube, når den ellers er blevet redigeret, sådan noget sjovt. Nu går det rimelig hurtigt af, eftersom filmen den ikke er længere. Og så skulle jeg måske gerne have gang i noget rigtig spændende i morgen, som der måske kommer lidt mere interessant film over. Ja. Men igen, ja, lige til Claus og Morten. Tak for en rigtig fed dag. Ja. Og det var det.